Jeg hedder Arne. Jeg har arbejdet med software i rigtig mange år. Jeg tror, vi er oppe på 15 år. Nogle af årene er gået med udvikling, og rigtig mange af årene er gået med ledelse af softwaregrupper. Både som teamleader, projektleder, afdelingsleder osv. Og den tilgang, som jeg har til debugging, det er, at jeg faktisk har brugt en meget stor del af min arbejdstid de sidste 14-15 år på at debugge. Også i lederrollen. Det er ikke kun noget, man gør som udvikler, det er en misforståelse, vi gør det alle sammen. Ja, og mit navn er Rasmus, og jeg har en del af årene haft den samme baggrund som Arne. Vi har arbejdet sammen omkring softwareudvikling, og det er derfor, vi står sammen. Og jeg har også i de sidste 5-6 år haft en ledelsesmæssig baggrund. Før da var det softwarearkitekt, kommer fra lidt alternativ baggrund som stærkstrømsingeniør og blev ansat til at programmere faktisk i kernen, men det holdt jeg op med igen, fordi det kan man ikke så godt, når man er stærkstrømsingeniør. Der var nogen, der var bedre i hvert fald. Men vi har nogle tanker fra et ledelsesmæssigt synspunkt, som vi godt vil dele med, som vel egentlig i virkeligheden matcher meget godt det, vi lige har hørt. Det ved jeg ikke, om du har tænkt også. Ja, det gør det faktisk. Men det kommer jeg til at høre lidt om lige lidt, tror jeg. Men den præsentation, vi har strikket sammen, det handler om debugging i store organisationer, hvor der rigtig er mange mennesker. Mange software teams, mange projekter, mange produkter, der skal på gaden, og selvfølgelig også rigtig mange fejl. Så det er lidt anden indgangsvinkel end den, vi vil høre resten af dagen. Så jeg tror, I kender det. I er i et firma, I skal have nogle produkter på gaden. Fejlene de hober sig op. Chefen kommer og spørger hele tiden, hvad har I gang i, drenge? Kommer produktet ud? Hvilke fejl arbejder jeg på? Kan jeg gøre noget for at hjælpe jer? Og hvad skal chefen gøre? Ikke? Han kan ikke gøre noget ved det alligevel, tænker I, han er med at dreje vejen. Men de kender sikkert godt situationen. Fejlene de er der i karat, den lyser meget vildt, og der kommer bare 4 nye fejl ind på hver ene fejl, jeg retter. Ikke? Og det gør ondt, og det er ikke særlig sjovt at være i den situation. Og hvad pokker gør man ved det, ikke? Chefen er der er stress på. Hvor mange af jer har prøvet det? Ja, I har været der. Super. Jeg vil sige, at Arne var min chef, og det der irriterede mig lidt, det var, at du havde møde hver morgen 7:30 med cheferne i Finland, og så 8:00, så hang den på mit bord. Altså, det giver ikke energi. Det gør det ikke. Jeg sad faktisk og tænkte på det før.